Ja, tak. Hvor kommer den der maske fra? Ja, den fandt jeg. Ja. Altså, jeg vil gøre noget tydeligt på, at Alexander han optager video, siden han ikke siger noget. Det er unaturligt på en eller anden måde. Han kan sådan godt finde ud af ikke at sige noget. Og der har vi autoritetsfigur 1. Denis. Weberg Clausen. Der har vi vores mester. Producer. Roman. Her har vi bandets stjerne. Jeg har tid til et kort interview. Mr. Superstar. Jeg hedder Morten Falk. Er det fordi, at du er i familie med sådan noget fugle noget? Jeg er 17 år. Jeg ser rigtig dårligt, så det tror jeg ikke. Så det var ikke Falkeøjen. Jeg tror godt folk ved, at man ikke... Hvorfor hedder du ikke Morten Boulevard? Jeg har ingen Nej, hans forældre skulle da. Jeg har ingen uddannelse. Og her har vi Emil Juhl, som bruger lavfødder. Hvorfor hedder du Emil Juhl? Hvorfor hedder du ikke Emil Lavfødder? Trommeslageren. Det er mig. Det er den nemlig. Nikolaj. Ja, det er mig. Nikolaj. Nej, jeg hedder nu Nikolaj, ikke også? Nikolaj Nielsen. Og her har vi vores maskerede hævner. Ja, Batman. Spil bas med det. Nej. Og vores bassist. Vi har faktisk typecastet hende. Fordi at vi havde brug for nogen til at få Mark og jeg til at se højere ud. Okay. Bring me a dream. I'm the cutest that I've ever seen. I'm in love. Sådan er det at være hjemløs. Mit Camaro. We do not want this. That's my kids. Jeg har det mistænkt for, at den her tamburin, det kommer til at tage... Det er den, der kommer til at lægge mest tidskraft. Vi kommer ikke til at optage andet nu i næste halvanden time. Altså, tamburin med og uden toiletpapir. Og det er også lidt om panden. Så laver vi en mumie. Ikke det samme sted, så vi ikke ændrer lyden. Så vi vil være færdige for i dag. Ja, det er vi. Det bliver vi nødt til at være. Men bare sådan, så vi har et eller andet, jeg kan smide videre til The Boys. Som vi kan se, så er vi totalt hyped. Og mega klar